Jeg hedder Solvej Grøn, og jeg søger jobbet som taster hos Startour. Det gør jeg, fordi jeg har rejst og oplevet verden, smagt på verden, og det har været spændende, når man ved noget om, hvordan man smager, og man ved, hvad smagsoplevelser er inden for mad, vin og kaffe. Jeg ved det, fordi jeg er uddannet inden for mad, og jeg kender selvfølgelig også til, hvordan mad er produceret. Jeg kender til teknik og råvarer osv. Så jeg ligger også inde med en rigtig masse nye, gode idéer. Jeg elsker at møde nye mennesker, og det har jeg også gjort på mine mange rejser. Så jeg vil glæde mig rigtig meget til at komme ud hos producenterne og se og opleve alle de spændende ting, bære dem ind i køkkenerne og være med til på den måde at inspirere, engagere og skabe forandringer. Jeg synes, det er dejligt, at Startour så slår det her job op. Jeg elsker Startour, jeg har rejst rigtig meget med Startour, og jeg kan rigtig godt lide den korpsånd, der er hos Startour, og den service-mindedhed, der er. Så jeg håber, I indkalder mig til en ekstra samtale, og jeg håber rigtig meget at få et job.